Velkommen til. I den her video skal vi se på, hvordan man kommer i gang med at bruge erhvervsdatabasen Easy Business. Klik på din konto, indtast din e-mailadresse og din adgangskode og vælg login. Når dit navn kommer frem øverst oppe, så kan du klikke på det og vælg Easy Business. Så er vi på vej ind i databasen. Jeg vil nu vise jer, hvordan man søger på et produkt. Herovre til venstre har du et overblik over dine søgekriterier, og længere nede et overblik over, hvilke søgekriterier du allerede har valgt. Lad os starte med at vælge produkter og serviceydelser, og på klassifikationen og søge på f.eks. frisk mælk. Man har nu muligheden for at vælge producent, distributør eller serviceydelser. Vi kan fx vælge producent. Man kan begrænse sin søgning ved at søge på f.eks. beliggenhed og vælge land. I det her tilfælde kunne det fx være Danmark og Frankrig. Vi får nu 47 virksomheder, der er relevante for vores søgning. Hvis du er på vej på rejse i Frankrig, kan det være interessant for dig at se, hvordan de her virksomheder er placeret rent geografisk. Du kan bruge både zoom-funktionen herovre til venstre, eller klikke på det område, der interesserer dig. Du kan komme tilbage til listen ved at vælge listeikonet heroppe til højre. Du har mulighed for at gemme din søgning, tast gem og navngiv din søgning. Det er selve søgekriterierne, som databasen gemmer. Det vil sige, at du altid har en opdateret liste, du kan gå tilbage og hente frem. Du har mulighed for at downloade en fil med dine informationer. Klik på eksporter data. Sæt flueben i informationer, der er relevante for dig, og vælg udskriv. Så genererer databasen en fil til dig. Den sender en mail til din inbox, når filen er klar. Imens kan du gå tilbage til Easy Business og en ny søgning og søge videre. Tak fordi du så med, og rigtig god fornøjelse med Easy Business.